Jamen, det er jo sådan helt konkret, så er det jo selvfølgelig et sted, der tager afsæt i et andet sted. Og det andet sted, det er jo så et klassisk persisk tæppe, som til hverdag ligger på Victoria and Albert Museum. Og det er jo selvfølgelig et afsæt blandt mange afsæt. Når jeg gør noget, så gør jeg aldrig noget af én ting. Jeg gør altid ting af mange ting, der krydser hinanden på kryds og tværs. Men her er der selvfølgelig ikke nogen vej udenom, at det er et element, som ligger massivt til stede. Så Ardebil-tæppet, der ligger på Victoria and Albert, det er forsøgt transformeret, omfortolket, genskabt, så respektfuldt, som jeg nu synes, det kunne gøres inden for min værkforståelse, materielle forståelse og generel praksis. Det er jo så knyttet som et klassisk knudetæppe med, jeg ved sgu ikke, hvor mange millioner knuder der må være i det, men det er mange. men det er jo så et af de fineste historiske tæpper, som repræsenterer noget af den fineste side af islamiske kultur, som jo så er blevet, på et eller andet tidspunkt er blevet transformeret også ind i vores kultur ved at blive flyttet fra Iran til London, til Victoria and Albert Museum, og der skrider det så ind i en perceptionshistorie, som selvfølgelig gør, at det får indflydelse på hvordan min mormors tapeter har set ud. Det får indflydelse på, hvordan de Windsors engelske tæpper, som ligger i alle mulige underlige kopier rundt omkring på loppemarkedet, hvordan de ser ud. Der er en flydende transport i den slags ornamenter, som sådan en tæppe indeholder, som både trækker sig meget langt tilbage historisk på kryds og tværs af landegrænser, og som sørme også trækker sig ind i vores nutid på kryds og tværs. Og det er selvfølgelig noget af det, der også har været mit afsæt i det her, at jeg har en forestilling af ornamentet, og det ornamentale er en slags mulig åbning i den verden, vi lever i. At det kan være et sted at pege på forbindelser, i stedet for at pege på grænser. Pege på det, vi har fælles, i stedet for det, der gør os fremmede over for hinanden. Noget, der er så anderledes end hvordan jeg ellers har arbejdet før, det er, at det rent faktisk ikke er et arbejde, jeg har forsøgt at udføre alene. Det her har sådan en størrelse og en karakter, så det rent faktisk også er et alment arbejde. Jeg prøver altid meget at investere kroppen i alt, hvad jeg gør. Det her stykke arbejde, det har så haft et omfang, så det gør, at den krop, der ligesom skal investeres i det her sted, det er ikke bare min, det er en slags lokal, almen krop. Vi har været et eller andet løst, diffus sted mellem, hvad skal vi sige, 16 og 12 mennesker, der måske har arbejdet på det her sted i 2,5 år. Og der er ikke mange steder i billedkunsten, hvor der bliver investeret så meget krop, og så meget tid, og så meget præcision af den slags, som der nu ligger i den her. Fordi det er ikke, kan man jo sige, på den måde, der kan man sige, at præcision er lidt anderledes, end hvad jeg ellers arbejder med, for jeg arbejder altid måske meget med lige præcis min egen præcision. Men i den her konkrete udskæring af det her mønster, det er en udskæring efter mønstret i Ardebil, der har vi ligesom fundet et sted, der var et sted midt imellem. Ja, altså ornamentikken er jo så helt konkret affotograferet fra det originale tæppe, som ligger over på Victoria and Albert. Den er så affotograferet, så jeg kunne op og få en en-til-en kopi af tæppet, som så er overført til nogle styroporplader, sådan lidt hård flamingo, som har nogle særlige karakterer, når man skærer i den, som gør, at en ting er i hvert fald, at dubelkørsaven og styroporen, det møder hinanden som en meget, meget let aflæsning af kroppen. Hver eneste lille ryst, ens hånd laver, den sidder der. Hver eneste lille fejl
sidder der, som hånden laver. Hver eneste lille bevægelse, som hånden laver, den kommer med. Man kunne selvfølgelig godt have gjort det på alle mulige andre måder. Man kunne have fået en maskine til at gøre det, man kunne have gjort alt muligt andet. Men her, der er jo ligesom grundlæggende udgangspunkt har været, at det skulle være en massiv investering af krop, som forholdt sig respektfuldt til en flytning fra en original til en ny original. Et slags forsøg på at lægge rum og tider oven i hinanden på kryds og tværs, så der opstår nye tider, nye rum, som forholder sig respektfuldt både over for sted, krop og tid og historie. Det var også en kombination. Jeg havde nogle generelle overvejelser om kunst i det offentlige rum, som så mere eller mindre. Det er jo selvfølgelig ikke selvfølgelig. Der gør man så altid overvejelser over som billedkunstner med, hvad søren ens legitimitet egentlig er i det, man render rundt og producerer. Men nu faldt det her så sammen med en konkret udsmykningsopgave, som så faldt sammen med, at der var de her Mohammed-tegninger og hele Mohammed-krisen, som jo har udløst en forfærdelig masse angst og had og smålighed på kryds og tværs. Og selvfølgelig er det også nogle problematikker, som også rammer ned i nogle meget basale størrelser i forhold til det at lave billedkunst, der har at gøre med overskridelse og retten til at udtrykke hvad som helst, og retten til at provokere og retten til at håne, og selvfølgelig også retten til at pisse på både Mohammed, Gud og Jesus, og det har jeg selvfølgelig som billedkunstner 100% forståelse for, at selvfølgelig skal der pisses på magten de steder, hvor det skal gøres, og det kan være dybt nødvendigt på kryds og tværs. Men på den anden side, når det sådan bliver en sådan generel konsensus i samfundet, at man definerer sig selv ved at udgrænse svage minoriteter, så synes jeg, at det er et problem, ikke bare for minoriteterne, men sørger også for hele samfundet. Fordi det gør os små, og det gør os fattige, og det gør os lukket på et tidspunkt, hvor vi i den grad har brug for at være åbne. Så ja, konkret var det her et værk, en slags forsøg på at prøve at ikke gå dagsaktuelt ind i den debat, men gå virkelig ind i den. Prøve at gå konstruktivt og opbyggende og udbyggende og virkelig ind i den og prøve at lave et sted, hvor jeg peger på forbindelser og på muligheder for elasticitet i de forbindelser, i stedet for på begrænsninger og på udgrænsning og på marginalisering. Og det er jo selvfølgelig prøve at folde begge steder sammen og ud og flette dem ind i hinanden, så der opstår et sted, som måske vælter begge steder, nye steder hen. Et nyt sted hen, som ikke er et tab eller et nederlag eller en kamp, men tværtimod et sted, som løfter hinanden til nye steder. Men altså, jeg betragter det som en slags indlæg for elasticitet og åbenhed og en slags bud på, at vi bliver nødt til at prøve at se verden, som den er, og så prøve at agere konstruktivt i den, i stedet for at gøre os selv små og fattige. Og, ja.